kan jo altså trække den her Nokia 6230 tur rundt i rundkørslen på Gasværksvej i Nykøbing, og se om den overlever det, ligesom den overlevede en tur i en spand vand sidste uge. Og kære lytter, tror du, den gør det? Send os en sms, skriv Limfjord, mellemrum, og så dit svar, om den overlever, eller om den ikke overlever, altså ja eller nej. Send beskeden til 1220. Det er til almindelig sms-takst. Husk at starte med at skrive Limfjord, mellemrum, og så, hvis du gør det rigtigt, så har vi måske en pose rundstykker til dig, hvis du er heldig. Og det handler om, ja, en pose rundstykker, det er jo det. Og man skal skrive nu, fordi lige så snart testen går i gang, så er sms'erne, der kommer efter det tidspunkt, ugyldige. Sådan er vi så frække Limfjord, mellemrum din besked og send den til 1220. Måske vinder du en pose rundstykker fra Madsens Bageri i Snedsted. Vi prøver at få fat i en nøgle til den her scooter, og imens så hører vi Yasu her, det Situation i Limfjord Morgen. Klokken er 18:08. Godmorgen. Godmorgen. Det her er Limfjord Morgen. Ja, det eneste vi mangler nu, det er manden, der skal starte vores scooter her i morgentesten, eller torsdagstesten, og det ham kan vi ikke finde. Jeg har en formodning om, at han er gået på toilettet. Lad os lige prøve at se her, om han er på toilettet. Søren! Limfjord Morgen med Svendstrup og Vendelbo sammen med Karen. Det her er i nat. Klokken er 12:08. Og jeg ved ikke, om man kan, hvis man kan... Jeg vil heller ikke svine mikrofonen til, men vi skal næsten lige prøve at høre en gang her. Den går jo godt. Ja, også en god gammel Aprilia. For lytterne, der lige har tændt radio nu, så er vi i gang med torsdagstesten, og i dag skal vi teste om vores Nokia 6230 fra sidste uge, som var 15 sekunder under vand, kan holde til at blive trukket en tur efter så en Ravnborg scooter i rundkørslen hernede foran radioen. En tur rundt, og kan den klare det og tænde igen bagefter, så har den klaret det. Og kan vi ikke tænde den bagefter, så... Og Elias, vi skal lige have en forholdsregel. Hvis vi taber den af snoren, så må man tage den derfra og trække den videre. Ja. Montere den igen, ja. Ja, lad os gøre det på den måde. Og vi har slået platter og kroner, og hvad der ellers er at slå om. Og det blev vores pedel Martin, som er ude at køre en tur på scooteren her, fordi det er jo så en Ravnborg scooter. Og Martin, kort, er du klar? Jeg garanterer. Jeg kan godt lide en mandelyd med, og så bag en full-face styrthjelm. Det er lidt svært at snakke igennem sådan en. Jamen, skal vi dale mobiltelefonen? Og hvis man er bilist her i rundkørslen, der hører radio lige nu, så må man vise hensyn, for Martin har aldrig kørt på en scooter før, og det har han. Så lad os prøve og nu skal vi lige have trafikken til at passe på her. Sådan, der er rimelig god morgentrafik her ved rundkørslen lige nu. Jamen, værsgo, kør Martin. Yes. Så kører scooteren, og nu skal de have en bil forbi, ja. Og det er selvfølgelig, ja, sådan. Og jeg hopper med ud her lige så stille og roligt, Martin. Tag nu med ro, for pokker. Jeg hopper bagefter med kamera her. Det går hurtigt. Han tager en runde. Han kører stille og roligt. Det kunne egentlig være rart. Og jeg kan godt lide, at bilerne holder tilbage for ham. Det er pænt, det er super. Og så han den holder... Nej, det ser drabelt ud. Så han vil være tilbage igen. Er den med tilbage? Yes, den er her endnu. Men, sådan. Den har godt nok hoppet en lille smule op og ned. Det bliver rigtig, rigtig spændende, om vi får tændt telefonen. Martin, jeg vil gerne... Hvis du lige hilser pænt på trafikken herude, fordi de holdt pænt tilbage for dig. Tak skal I have. Sådan skal det lyde. Og så har vi altså en Nokia 6230, som ligger her tilbage. Og den har fået sådan lidt... hvad har den her? Jamen, det er jo en... Hold. Ej, det er ikke så galt. Det er sådan, en Nokia skal se ud. Den har fået lidt ridser hen ad siden. Jeg synes, det ser rigtig godt ud. Allan optager det på video, så vi får det på hjemmesiden her senere på dagen. Vi afslører resultatet lige om et øjeblik her først. Hathaway og What Is Love i Limfjord Morgen. Det handler om, at vi skal optage det på video, og det skulle lige sættes i stand. Nu prøver jeg at se, om jeg kan tænde telefonen. Er du klar? Yes. Og det handler altså om, at vi også skal kunne ringe op til den, ellers er det ikke gyldigt. Så det er jo spændende, om bare det, at SIM-kortet har sat sig løs, det er jo... Hold da op. Der er liv i den endnu. Det er fantastisk. Jamen, hvor er det da... Se om den finder signal også. Hvor er det da fantastisk. Prøv at ringe til den, Elias. Jeg prøver at ringe op til vores gode gamle ven, Nokia 6230. Og se om det virker. Ja, var det ikke fantastisk? Ja, men goddag. Hvem snakker med? Det er ham, scooterfyren, der har været med i testen. Det er da fantastisk. Den overlevede. Det gjorde den, og vi har masser af ekko på. Det er da kanon. Ja. Det var torsdagstesten, og det lykkedes. Ja. Tusind tak for alle sms'erne. Lige efter klokken 8, der fortæller vi, hvem der har vundet en pose rundstykker fra Madsens Bageri i Snedsted. Og vi fortæller, hvad den skal ud på næste torsdag i næste time.